Hej Karl, jeg skal fortælle dig lidt om hormoner. Et hormon det er et signal, som fremmer eller hæmmer biologiske processer inde i kroppen. Der findes mange forskellige hormoner, og nogle af dem de kaldes kønshormoner. Og de bestemmer, om man får mandlige eller kvindelige kønstræk. Det kunne fx være som mandens skæg eller store muskler, eller som kvindens bryster eller store numser. Det, der danner kvindens kønstræk, det er østrogen, og det, der danner mandens kønstræk, det hedder testosteron. Og for at man skal forstå hormoner, så skal man først forstå hormonsystemet. Hormonsystemet starter i hjernen. I hjernen, der sidder det, vi kalder hypofysen. I hypofysen, der bliver dannet det første hormon, et stimulerende hormon. Det stimulerende hormon bliver via manden sendt videre ned igennem blodet. For at det kan transporteres i blodet, er der det, vi kalder et transporthormon. Transporthormonet bider sig fast til det stimulerende hormon, og hormonet føres via blodet videre ned igennem kroppen. Helt ned til den kirtel, vi kalder testiklerne. Hihi. Manden er en arbejder, og han ved, hvordan man kan lave det stimulerende hormon op til testosteron. Inde i cellen sidder en receptor. Denne receptor Denne receptor er specialbygget og passer lige præcis til testosteron. Derfor ved den, at det er den rigtige hormon, der er kommet derhen. Testosteronet bliver derefter via blodet ført videre hele vejen hen til den målecelle, hvor det har en effekt. Testosteron er fedtopløselig og kan derfor nemt gå igennem cellens membran. Rundt om cellen sidder der en hel membran lavet af fedt. Testosteronen fører sammen med receptoren ind i cellekernen, hvor vi finder DNA'et. Inde i cellekernen bliver koderne lavet til, at vi nu kan lave proteiner, som kan lave hår. Og alle er glade. Normal negativ feedback. For at vi ikke får hår over hele kroppen, ligesom aber, fortæller hormonerne hele tiden hjernen, hvor mange de er, så hjernen ved, hvor mange hormoner, der er brug for. Dette kaldes normalt negativ feedback, og forhindrer, at hjernen laver for mange hormoner. Hej Karl. Nu skal jeg fortælle noget om hormonforstyrrende stoffer. Hormonforstyrrende stoffer er stoffer, der kommer udefra, som kan påvirke din krop. De kan efterligne dine egne hormoner og derfor øge koncentrationen af stoffer i din krop. Det kaldes agonisme. Nogle stoffer kan også blokere receptorerne, altså modtagerne af hormoner, hvilket gør, at dine egne hormoner ikke kan komme frem til deres målceller. Dette kaldes antagonisme. Hvis man tykker på sin søsters lukker, kan nogle af disse fremmedstoffer og hormonforstyrrende stoffer komme ind i din krop. De forstyrrer hjernens dømmekraft og får dermed hjernen til at lave for få hormoner. Dette kaldes øget negativ feedback. Det er svært at undgå stofferne helt, da de er alle vegne. Hvis man får for mange hormonforstyrrende stoffer, kan det have nedtursagtige konsekvenser for dig og din krop. For eksempel kan det få konsekvenser for din sædkvalitet, og det er super nederen. Det kan jeg love dig for. Man kan blive steril, og det vil sige, at man ikke kan lave børn. For en lille dealer kan det være, fordi du piller lidt for meget ved de dejlige bløde kram med dyr af plast.
Bedre hvis du leger med det Lego som du plejer. Plastiklegetøj er altid bedst, hvis det er dejligt fast.